så tredje gang, vi indspiller, men der har været bøvl med kameraet de andre gange. Ja. Så vi synger stadig ret godt. Nej. Det er godt. Ja. The best things in life are free, but you keep them for the birds and bees. I want more. That's what I want. That's what. Ved I hvad, vi tror, at Jeanette og Lasse, de har et crush på hinanden. Nej. De er tvillinger. Nej, Marie, de er søskende. Fink, det er bare fordi... Esther, skal vi kysse? Fink, det er bare fordi... Jeg ved, hvad du føler, Esther. Hallo? Filmer du? Ja. Marie, hun fandt først ud af i går, at vi var på Nørre efterskole. Hun er bare dum. Hun er der ikke snowboard. Hun er dum. Du kan sætte mig. Nej, jeg kan godt lide se. Hvad er det startet? Er den startet? Nå, ja, okay. Ja, vi undrer os lidt over, fordi Lasse, vi synes, han forsvinder rimelig tit. Og så her i går, der så vi, så gik han bare under forkyndelsen. Og så følte vi sådan lige stille efter ham. Og så fandt vi ud af, at han stod i køkkenet. Stod han ude sammen med køkkendamen, der var snakket. Men vi ved ikke helt, om det er på grund af maden, han går ud. Eller om det er det skønne køkkendamer. Hej, køkkendamer. Den er svær. Er det det? Vi kører stadig. Luk den. Øje med over de her to. Ja, men de her tre skal man holde. Jeg har ikke gjort den. Jo, du tog bag kameraet. Ja. Men man skal helst vende den anden vej. Nu. Okay. Jeg har faktisk gerne fortælle en hemmelighed. Og hemmeligheden, det var fordi, da jeg kom hjem i køkkenet i går, der var der nogle ledere, der snød, mens I andre var på hike og skulle tisse og det andet ned i en rist. Så var der nogle ledere, 2 ledere. Sig navnene. Ja, det skal jeg nok. De kommer. 2 ledere, der tog hjem for at bruge et rigtigt toilet. Den er slem! Den der. Okay, har I et bud på, hvem der? Det er sikkert Esther. Nej, det er 2 drenge, og de var så onde, at de forskrækker os køkken. Kenneth og Fink. Og Kenneth og Funk. Jeg synes, vi finder på en anden straf. Ikke mere koldskål til dem. Nej. Ja. Slut af herfra. Hvad skal vi sige? Hej, Welles, det var dejligt. Det var så dejligt. Det her skal gentages. Man kan gøre det mig på. Jeg tabte min agurk. Aha. Det ser fandme godt ud. I ved godt, drenge, I vejer meget, ikke? Jo. Bare ved siden her nu. Skal vi ikke prøve at gå op og lave en ny en? Jo, vi laver dem med honning nu. Ja, drengen, prøv det. Det er meget afslappet. Startede den. Nej, du er. Ej, Janni, den optager. Nu skal I se, hvad jeg har fået. Glasur. Fra køkkenet. Det er ret godt. Altså, vi er i gang nu. 4. Hej, og velkommen til den 3. episode af Double Jazz. Hvad vil vi snakke om? Isbjørne. Isbjørne. Oh my god. Isbjørne vidste de godt, at de ikke er hvide. Det er bare deres pels, der ved, inden i er det egentlig brune. Sådan lidt. Hvad ved vi ellers om isbjørne? De kan godt lide sæler. Vi så faktisk en sæl her i går, da vi var ude på det der døgnflydeløb. Gjorde vi? Ja, gjorde vi det. Jeg gjorde, jeg så en sæl, den var død. Lå på kanten. Så var der nogen, der trammede på maven, så var der sådan en hul i nusen, så den der boblede. Det var sjovt. Har I noget at byde ind med? Nej. Og for fanden, I også lort til det her!
Hvem har nogensinde set en pingvin jage 3 hunde?